Så er jeres matematik udfordringen her for denne gang klar. Først så skal I tegne sådan en tabel her med 8 på den ene led og 8 på den anden led. Så skal I placere 8 kugler i den her, sådan at der ikke er nogen, der krydser hinanden vandret, lodret og diagonalt. Det vil sige, nu kan vi prøve at sætte ind her. Nu starter vi. Det går fint der. Så kan den ikke sidde her, fordi så går de jo diagonalt. Men jeg kunne sætte en der, og jeg kunne sætte en her. Sådan kunne jeg godt blive ved, men så nu fortsætter der. Så indtil videre ser det rigtigt ud. Der er ikke nogen, der krydser her. Der er ikke nogen, der krydser der, der, eller her, eller her. Vi prøver at fortsætte. Sådan her, ser hvor længe det her det kan gå. Så går det galt her. Nu er der 2 diagonalt den her vej. Så dur den ikke. Så jeres opgave er altså at placere 8 af de her bolde ind i det her gitter, der er 8 gange 8. Men der må ikke ligge 2 kugler over for hinanden vandret, eller lodret, eller diagonalt, som de gør her. God fornøjelse.